Jeg er nu taget ud til Bratten, og jeg står på kippen 3 her. Den er solgt vi på cirka 14 dage. Vi har rigtig mange interesserede, som gik forgæves. Så er I nu indehaver af et hus, noget tilsvarende, så er vi meget interesseret i at høre fra jer, for vi tror, vi har køberen.